Hallo? Er der nogen af jer, der skal på toilet? Er der nogen af jer, der har brug for en pause? Nej. Okay. Far, jeg skal tisse. Jeg er så sulten. Og jeg kunne godt tænke mig en pause snart. Hej. Trænger I til en pause? Så skal jeg vise jer parken. Kom. Sådan. Og mens Sabrina hun passer på ungerne, så tager vi over og shoppe. Kom, nu skal du se noget spændende. Nu er alle glade, og så er bilen endda skinnende ren. Jamen, I skal også have en god tur. Og inden jeg glemmer det, derovre, der kan du få billig benzin. Endda 24 timer i døgnet. Og det var så det fra Scandinavian Park i Handevet. Kom forbi og se det selv. Vi ses! Scandinavian Park, one stop to shine.